Velkommen til. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver nem og hurtig mad i naturen, uden brug af åben bil eller noget som helst. I pakken er der to ting. Der er maden, der kommer i en fin hold, og så varmepose. Det er super simpelt. Du trækker toppen af. Husk ikke at smide skrald i naturen. Åbner op. Lægger varmelæmet hernede i. Det sker en kemisk reaktion, som sætter gang i varmen og varmer din mad op. Så tager du en lille smule vand. Der er en streg bagpå, som man skal fylde op til. Der hælder man bare lige i. Sådan. Ryster man lige lidt for at få vand ud på hele varmelæmet. Tager sin madpose. Lægger den ned i. Sådan der. Folder den sammen. Der ligger den. Så går det 10 minutter, så er der varm mad. Velbekomme. Ja okay, vi gav det altså lige 12 minutter, fordi vi ville lige være sikre på, at maden var ordentligt varm. Så lad os smage på det. Jeg har taget min meget mandige spurgt med. Og lad os dykke ned i. Den her, den lader man lige køle af, og så kan man egentlig sortere den som restaffald. Men så er det simpelthen bare at åbne toppen af her. Og så bare lige få det rørt lidt rundt. Sådan der. Og så er der altså kylling a la bolognese med pasta og grana padano. Velbekomme!